Danskere! Jeg synes lige, jeg har hørt, Mathias, der var en, der gerne ville have dine solbriller, men de er vist ikke bare sådan til salg, dem skal du bruge senere. Lad os starte. Nummer 3, Jacobo Mosca fra Italien. Og så jeg vil skænde til, så skal I være klar nu. Med nummer 4, Mads Pedersen. Magnus Bak, klar, ris! Og så jeg skal være klar nu. Ved nummer 4, Mads Pedersen!